Så vil jeg prikke dig i øjet. Er du? Kan du prikke mig i øjet, da? Fiver du da? Mm. Gør du? Ja. Kuk-kuk. Nå, men skal vi gå et andet sted hen nu, eller? Hvorfor kysser du ikke ham den sort der? Skal jeg stå overskrækket? Og han bliver han har ikke engang nogen læber. Faktisk sender af siden. Au. Ham der har ikke nogen læber. Ham der han har sgu ingen læber. Nærlæber. Ej, jeg kan faktisk godt have sådan nogle nærlæber. Hvordan er mine læber? De nære. Har jeg nærlæber? Er de sådan der? Nej. De er større end de der over i hvert fald. Hvad er du for? Simon! Simon, du skræm! Hallo! Jeg kan se mig selv. Simon, har vi skrevet? Nej, han skrevet. Husk, jeg elsker hans skræm. Nå, sødt. Ej, sådan her. Jeg er inter. Jo. Prøv at sige det der hej igen. Hej. Hej med dig, venner. Britta. Du må ikke zoome, helt seriøst. Du zoomer. Du zoomer nu. Nå, måske ikke gøre det afsted. Vi har ikke fundet tissemand. Hvad siger du? Bare fordi du ikke har fundet tissemand. Bare fordi jeg ikke har fået. Jeg er fandme glad for, at jeg ikke har. Du har. Nej, jeg har sgu da. Bilke. For helvede. Bilke. Hvad fanden er det sådan noget, du har hovedet med? Giganten. Vi vil være billigst. Kan vi ikke gøre det for lidt tattoo? Stop nu.